er første gang, jeg bliver præsenteret for den tanke, at man kunne splitte konstruktøruddannelsen op. Men jeg vil i hvert fald sige, at jeg er skeptisk over på tanken. Hvordan kan vi være sikre på, at altanen ikke forsvinder under os? At taget ikke styrter sammen? Eller at væggene ikke vælter om os? Det kan vi, fordi vi har professionelle og veluddannede bygningskonstruktører. De trækker i trådene og sørger for, at idé, udførelse, drift og bæredygtighed spiller sammen i byggeriet. Jeg må sige indledningsvis, at det er et meget velvalgt sted, vi er, fordi det fortæller meget om betydningen af, at byggerierne bliver godt ledet, og der er en vilje bagved til kvalitet. Arkitekterne prioriterer andre ting end indføring i det byggetekniske. Ingeniørerne har nok også prioriteret den teoretiske side meget i de senere år. Og der står så i midten bygningskonstruktøren, der skal fortolke arkitektens projekt, fortolke ingeniørens projekt. Og det er han uddannet til. Som en nærmest usynlig figur har de hemmelige bygmestre gennem århundreder sørget for, at alt fra carporte til katedraler og kontorlandskaber er blevet opført teknisk forsvarligt i en arkitektonisk kvalitet. Så vi bor jo stadigvæk med begejstring i huse, der er 200-300 år gamle. Man må jo sandelig sige, at de er blevet afskrevet godt, også miljømæssigt. Christian den 7. livlæge, Johann Friedrich Struensee, havde som magtfuld minister en stor del af æren for bygmesterfaget. I 1771 udstedte Struensee en kabinetsordre om, at håndværkere fik adgang til Maler- og Tegneakademiet med tegning som en del af uddannelsen til bygmester. Bygmestertitlen har udviklet sig til det, vi kalder bygningskonstruktør i dag. Faget er den dag i dag ikke ret kendt. Alligevel er det den første danske uddannelse nogensinde, der er eksporteret til et andet land, nemlig Vietnam. Hvis man kigger på de globale kriser, vi har lige nu med bæredygtighed og energiudfordringer, jamen så er konstruktørens kompetencer jo en del af løsningen. På trods af succesen for bygningskonstruktørerne er der kræfter, der ønsker at dele uddannelsen op i moduler. Eksperter mener, at det kunne blive enden på den gode uddannelse, vi kender i dag. Konsekvensen kunne være, at du måske ikke fremover kan være helt sikker på, at altanen holder, når du træder ud på den, eller at taget ikke støtter sammen om ørerne på dig. Hvis man kigger ud i verden i dag, jamen så findes der rigtig mange byggerier af rigtig dårlig kvalitet. Om det skyldes, at de ikke er bygningskonstruktører, det kan man jo gisne om.